Jeg hedder Yvonne Jacobsen og har boet her i Lejre i halvandet års tid. Da vi skulle vælge solfilm, var vi meget i tvivl om, hvilken slags solfilm vi skulle have på vinduerne, fordi vi ville jo ikke have noget, der tog vores udsigt. Og vi ville heller ikke have noget, der ligesom gjorde, at der blev mørkt herinde, fordi vi ville jo gerne stadigvæk have det gode lys udefra. Men Kim han var rigtig god, fordi han kom over til os med sådan 4 små stykker film. Dem havde vi en uges tid, og på den måde så kunne vi gå og kigge ud og finde ud af, jamen, hvilken film kunne vi godt lide. Og han havde også forklaret lidt omkring, hvilken slags film det var, og hvilken nogen, der kunne holde varmen meget ude. Og sådan. Så med rådgivningen fra Kim fandt vi så frem til, at jamen, den her solfilm, vi så valgte, det skulle være den. Og han fudede det så også fint her i kanterne her, med sådan en silikonkant, og det blev rigtig, rigtig fint. Så der har ikke været noget som helst. Altså, vi har været rigtig tilfredse med det. Og efter vi fik sat filmen på der, så var vi jo lidt spændt på, hvordan det ville virke indenfra der, og om vi ville føle, at vi kiggede ud igennem vinduet med en solbrille på eller ej. Men sådan har vi det overhovedet ikke. Altså, vi følte nærmest, at vi fik sådan en rigtig, rigtig flot, hvad skal man sige, klart view ud over vores fine udsigt her. Så derfor så tror jeg og mener, at vi har valgt den rigtige film at få sat på her hos os. Og det har gjort, at vi faktisk har valgt at få på vores nordside, også ved soveværelset. Ikke på grund af varmen, men mere på grund af indkig fra varme. Den her løsning her, det er en super løsning, og den vil jeg bare sige, jamen gør det.